En af de rigtig gamle veje, det er jo derfor vi kører her. Det gik ikke lige op, det gik ud og ind, ligesom de næsten kunne gå selv. Og det har man simpelthen bare så herfor. Med 1 for oven, og så 3, og så 5, og så står der 7 nede i bunden. Og det er jo bevis på, at jeg synes, han skulle have sat den herude. Vi håber, at vejret holder tør. Vi ser det. Og den anden historie, det handler om museets grundlægger, som bor i huset bagved, at det ikke er et helt almindeligt hus. Han kalder det Hildesheim. Og Hildesheim er en design. For at holde fester, fordi at vi er tilbage i det, der hedder festebondens tid, og der dyrker man alting i fællesskab. Og for ligesom at få talt med hinanden og få koordineret tingene, så holdt man nogle fester, og vi har stadigvæk i dag fester.
er glad for, at der er så mange tilbage stadigvæk med rundvisningen her. Så, ja, så I ikke er droppet helt ud endnu. Ja. Jo, der er en, der har Den består på den vestlige del længst. Martha, hun døde i 1991. Så skulle de huske nøglen, og så gik de sammen ned på kirkegården. Så kunne Martha bevæge resten af nøglen dernede, og så måtte de så finde hende tilbage igen. Ja, det har vi gjort. Ja. Ja.